Kazakhstan-provinsen i Kirgisien. Og han taler kun Kazakhstan-dialekten. Det er et vanskeligt sprog. Det er jo sådan, at på tysk der har vi 4 bøjninger, og den latinske har 6, men den kazakhstanske, den dialekt, som man taler i Kazakhstan-provinsen, den har faktisk 27 bøjninger. Der kommer hele tiden flere til. Der har vi fra Statens Institut. Jeg er ansvarlig for hele Nordeuropa. Jeg har for tiden 2 studerende. Og jeg er rigtig glad for den tale, vi skal have i dag, som vi regner med at bruge til noget materiale. Jeg har også gæt til det, Tante. Tak. Jeg har fået et tæt forhold til Sergej igennem mange års rejser i Kazakhstan, og også vi er vel også blevet sådan privat forening, kan man sige. Og Sergej interesserer sig meget for feminisme og lokalsamfund, og det er i den sammenhæng, at Jessie har bedt os om at komme i dag. Og det jeg forsker i, det er der en sammenhæng imellem kirgisisk steppekultur og moseområder i Danmark. Det er noget af det, som jeg tit har lange samtaler med Sergej omkring. Så har Sergej også en kontakt til Danmark. Det er sådan, at, og det er nogle af de samtaler, vi har haft, som mere privat karakter. Sergej har en tvillingebror, som blev adopteret til Danmark for mange år siden, og vi har ledt efter ham, men vi har ikke fundet ham. Schätze senile. Kære festival. Formatsje Jons Brattespurt. Tillykke med fødselsdagen. Schätze Rampo. Schätze Rampo. Schätze Rampo. Hvor er ægtefælden? Jeg tror, han er på toilettet. Skal der ikke sige potte? Potte. Var det længe svar? Ja. Schätze Kopia. Kære børn. Schätze Kopia. Kære børnebørn. Schätze Kopia. Kære oldebørn. Schätze Kasse Mareriche. Kære familie. Schätze Bälle. Kære gæster. Das Lebovna i Boschim Blasne. Tak for en hjertelig velkomst. Stavan hørme kvæle maxe decibele. Det er en stor glæde at være til stede.